I dag vil vi her på Eurogamer forsøge os med en lille håndholdt videoanmeldelse af Formel 1 2012, som vi anmeldte i denne her uge til en rigtig flot karakter. Spillet er det tredje i serien fra Codemasters, og det byder ikke på de store revolutioner, men der er der sket en hel masse forbedringer, der gør det til et rigtig sympatisk racer-strategispil. Blandt andet er AI'en blevet væsentligt forbedret. Den torpederer der ikke længere i svingene, som den gjorde før. Implementationen af Formel 1-reglerne er væsentligt bedre. Og desværre så er grafikken stadigvæk begynder grafikmotoren at vise sin alder. Den er lidt grynet, og der er ikke særlig meget, selvom det ser flot ud her, så er der ikke særlig meget detalje i scenerne faktisk. Men og så de her sponsorbillederne på bilerne er helt vildt pixelerede og sådan noget. Det er sådan nogle små ting, der irriterer lidt, men det trækker ikke så meget ned i forhold til, at det faktisk er et super racer-strategispil. Man skal ikke spille det som en sim, men som et racer-strategispil. Ja, det var ordene, og så god weekend. Hej!